Jamen, jeg er måske lidt den forkerte mand at spørge. Jeg håber selvfølgelig, at Dalby han vinder, og forventer, han vinder. Og håber, han har trænet rigtig hårdt op til, som han altid gør. Han er altid i superform. Han dykker ikke 100%. Han holder sig i kampklar stort set hele tiden, og jeg tror og håber virkelig på, at han vinder. Det er jo mange muligheder op for hele Danmark, så lad os da krydse fingre for ham. Ja, det er svært at sige. Jeg tror godt, Dalby kunne vinde den kamp. Jeg synes, hans modstander ser sådan lidt stillestående ud. Men jeg synes også, det er et meget godt matchup for Dalby, at han møder en striker, ikke? Så den kunne Dalby godt gå hen og vinde. Men det er svært for mig at sige, fordi jeg kender ikke hans modstander særlig godt, men hvis jeg skulle sige noget, ville jeg sige Dalby. Det gør Dalby selvfølgelig. Og jeg tror, Dalby han vinder på absolut domination. Tre omgange. Hvem ved, det kan være, at han stopper ham med et eller andet flashy high kick, eller slag, albu, et eller andet. Dalby helt sikkert. Hvad kan man sige? Jeg kender ikke så meget til Niklas' modstander, men med mit hjerte og min tro på, så kommer han til at klare det godt, og han kommer til at vinde på knockout. Det er jeg ikke i tvivl om. Han har gjort alt, hvad der skal til, og han har bevist, hvorfor han skal være med der. Det er 100 på. Det gør han. Det gør Niklas selvfølgelig på knockout. High kick. Highlight high kick, som man altid plejer at lave. Super spændende, super fedt for Danmark, super fedt for Niklas, rigtig glad for det. Jamen jeg tror faktisk, det bliver stående kampen. Jeg tror ikke Dalby bliver ved at tage ned. Det tror jeg simpelthen ikke på. Ikke i den her kamp. Det tror jeg ikke på. Og ham den andens stående tror jeg slet ikke kan matche Dalby. Så en sejr til Dalby, bestemt.